at man ser nogle ting, som man kun har forestillet sig, man skulle læse om før jo. Og mennesker, der lever i en form for absolut fattigdom. Fordi man kom ud og er blevet andre sider af livet. Og blevet andre perspektiver af, hvordan man kunne leve. Vi er 6 unge studerende fra Mulernes Agatskole, der har været 3 uger i Ghana for at lave en podcastserie om livet i Ghana, hvor vi har sat fokus på 3 FN's verdensmål, som er ligestilling, undervisning og økonomisk vækst. Den lille landsby, vi boede i, der boede vi iblandt alle de andre. Vi havde 3 værelser, så vi kunne bo 2 og 2. Så havde vi en gang, og så havde vi sådan en forgårdhave og et toilet og et bad. Så på den måde var det luksuriøst i forhold til landsbyen. Det overordnede formål det var, at vi skulle lave en podcastserie, som skulle munde ud i et oplysningsprojekt for Udenrigsministeriet og Folkesparekassen. Vi skulle sætte fokus på 3 af FN's verdensmål, altså fortælle om, hvilke vilkår har de der, og hvad kan man gøre for at forbedre dem, og hvorfor er det de dårlige, og hvorfor er det egentlig, vi har et ansvar for at hjælpe med til, at de også får nogle bedre forhold i den tredje verden. Den første dag, hvor vi kommer, får vi så at vide, at nu skal vi op til sådan en samlingsplads, der er for landsbyen. Der er stillet rigtig mange stole op. Halleluja. Vi får at vide af vores guide, Hans, at det her, det har han altså aldrig set før. Og så begyndte de lidt efter de gudlige ritualer på en masse lege, og man kan måske mest kalde det folkedanse, hvor man virkelig ser, så slår de sig fuldstændig løs. Vi blev også inviteret op at danse på et tidspunkt, og deres folk havde til mig indrømme, at jeg var utrolig dårlig til det. Det var meget pinligt for mig. Men alene det, at de ville have os med til det, det var en utrolig ære for os, fordi det er jo ligesom deres ting, deres domæne og deres kultur, de ligesom bare siger, at vi må gerne bare komme ind og være med i det. Vores podcast er formålet er at formidle unge. Så jeg håber da, at unge vil komme ind og høre om det, og måske blive klogere, grundet vi også blev klogere, og håber at formidle det, vi har lært til andre, så de også måske kan lære halvt så meget, som vi har gjort. Jeg håber, og jeg tror også, det kommer til at ændre noget. Den landsby, vi boede i, der var det sådan nogle hytter, de primært boede i. Så var der også rigtig mange geder, der rendte rundt, og høns og dyr, der rendte rundt mellem hinanden. Der var ikke noget asfalt. Der var sådan noget orange-rødt sand. Altså, jeg synes, det var tungt det der med, og hårdt at se, at der var nogen, som ikke havde ordentligt tag, eller som nærmest boede altså 6 mennesker i en meget lille hus, eller hvor børnene de rendte lidt rundt uden forældre, fordi der ikke er noget forældre-barn-kontakt. Jeg synes, at jeg havde medfølelse med dem, der boede der. Men jeg var også vred. Fordi jeg var vred over, at regeringen eller andre ikke har hjulpet den her landsby. Selvfølgelig, når man oplever det i 3 uger, og bliver eksponeret helt vildt meget med de her oplevelser og situationer, man kommer til at snakke med personerne, komme tæt på, så bliver man måske mere personligt engageret. Det har jeg i hvert fald gjort. Jeg synes, det er vigtigt for unge at vide, at man har et ansvar for de mennesker, der lever i den samme verden, som vi selv gør. Jeg har et ansvar for at vide, altså, hvordan det står til. Det handler om at komme ned og se, hvad kan vi konkret gøre i den her landsby. Kan vi give dem et undervisningslokale til måske 30.000 kroner, for der er 100 børn, og hver år der får sig en uddannelse med væsentlig højere kvalitet i. Og det er jo noget, der gør forskel for mennesker, og det er derfor verdensmålet er jo. Ja, hvorfor det er så vigtigt at have de her verdensmål. Og hvorfor det er vigtigt, at man også gør en dyd ud af, at de skal, altså man skal fuldføre det. Så det ikke bare for eksempel, at alle har ret til en god uddannelse, og så er det det. Fordi det har de ikke i Ghana.